Andresen Towers med produktet Segmenttårn. Segmenttårnet er en ny type tårn til vindmøller, der gør det muligt at bygge landbaserede vindmøller i nye store højder. Segmenttårnet det er en ny type vindmølletårn, som er kendetegnet ved, at det er bukket op, og så er det efterfølgende boltet sammen i forhold til traditionelle vindmølletårn, der er svejst og valset op. Vi har mulighed for at transportere på normale lastbiler uden brug af dyre blokvogne. Og samtidig har vi også mulighed for at lave tårnhøjder, der er væsentligt over 100 meter. Fordelen ved at komme op i højden, det er, at vindens hastighed er væsentligt højere, og samtidig er vinden mere stabil. Og det giver en øget energiproduktion. Så man kan faktisk reducere kilowattprisen med op til 25% ved at hæve tårnhøjden. For at få vindkraft til at blive rentabelt, så kræver det høje tårn. Vi kan producere et vindmølletårn, som giver værdi for kunderne og dermed reducere prisen for vindenergi.